Hej og velkommen tilbage til den sidste video her i denne her videoserie om at forstå dit forhold til mad, måske bare en lille smule bedre. I dag der skal vi snakke om mad og følelser, og det her med at spise på følelserne. Jeg oplever, at rigtig mange de føler det forkert, når de spiser på deres følelser. Og lad os lige få det afmystificeret, at det jo er fuldstændig helt naturligt at spise på følelserne. Nogle gange der er det bare sådan, at følelserne jo kræver mad. Nogle gange må vi gøre det, vi må gøre med de midler, vi har i den situation. Vi spiser på glæde, vi spiser på utryghed, vi spiser i kærlighedsrelationer, vi spiser, fordi vi keder os, vi spiser, fordi vi er stressede, vi spiser bare fordi maden er der. Vi spiser, fordi vi har lyst til det. Vi spiser altså på rigtig, rigtig, rigtig mange ting. Så derfor oplever jeg også, at det kan være lidt svært for dem, der gerne vil lære det her med, hvornår er det, jeg spiser på sult? Hvornår er det, jeg spiser, fordi jeg er ked af det? Og jeg gentager det mønster igen og igen, så det er blevet en form for, eller et form for et misbrug. Hvornår spiser jeg bare, fordi tingene er tilgængeligt, eller fordi jeg har lyst? Det kan være noget af et detektivarbejde at gå i gang med, men vi skal jo starte et sted. Så noget af det er jo også, som jeg snakkede om på de forrige moduler, en rejse i at begynde at kunne mærke lidt mere efter, hvad vi egentlig spiser på. Og for at vi kan få skilt tingene ad, der er det jo rigtig, rigtig vigtigt, at du arbejder med at mærke nede i kroppen. Er jeg egentlig sulten nu? Eller er jeg ikke sulten? Og hvis du ikke kan mærke sult, eller hvis du ikke kender til følelsen af sult, så kan det være, at du i en periode skal arbejde med at lære din sult at kende. Det kan også være, at du ikke kender til mæthed. Så kan det være, at du skal arbejde med at lære den at kende. Og noget af det, du kan bruge her, det er at give sult- og mæthedsfornemmelsen et tal. 1. Jeg er helt vildt sulten. 10. Jeg er mega meget mæt. Og arbejde i de forskellige måltider på, altså inden du spiser, hvor mæt er jeg egentlig, eller hvor sulten er jeg inden måltidet, og efter måltidet, altså cirka en halv time efter måltidet, lige stands op, mærk efter, er jeg egentlig mæt, og hvor mæt er jeg? Det er enormt vigtigt i at kunne finde ud af overhovedet, hvad vi egentlig spiser på. Fordi nogle gange spiser vi jo, fordi vi er rigtig fysiologiske sultne, og andre gange spiser vi, fordi vi er kede af det. Og der er ikke noget af det, der hverken er rigtigt eller forkert. Men man kan sige, der hvor jeg oplever, at mange mennesker går hen og bliver ulykkelige, det er, når de får øje på, at vi spiser i smug, eller at vi spiser, når vi skammer os, eller vi spiser i hemmelighed. Eller hver gang der kommer en følelse i kroppen, som virker eller føles ubehageligt, at vi straks forsøger at få den her følelse til at forsvinde. Fordi mad er jo et fantastisk middel og måde til at få noget til at forsvinde på. Så forestil dig, at du sidder og har en følelse. Jeg kan bruge mig selv som eksempel. Dengang, at jeg havde et rigtig, rigtig svært forhold til mad og havde spiseforstyrrelse, at hver gang følelsen af utilstrækkelighed eller ensomhed kom, så var det så ubehagelig en følelse, at jeg faktisk ikke, jeg standsede ikke op for at lytte til, hvad den følelse egentlig ville fortælle mig. Så snart jeg mærkede en fli af den følelse, så gik jeg nærmest i panik og spiste helt vildt meget for at undertrykke den følelse. Problemet er, at følelser kommer tilbage. Fordi følelser er lidt som sultne hunde, der bare vender tilbage igen og igen, fordi følelser har et budskab til os. Følelser kommer med en besked til dig, altså noget følelsen gerne vil have dig til at være opmærksom på, eller lytte til, eller handle efter. Så en lille øvelse, du kan arbejde med, ud over det her med at arbejde med din følelse af sult og mæthed, det er også at lære dine følelser at kende. Så hvad er det for et budskab, ensomhed kommer med? Hvad er det, den følelse kommer og fortæller dig? Er der noget, du skal være opmærksom på?
Kan du være med dig selv på en anden måde, når du føler ensomhed? Kan du sige hej til følelsen? For husk på, følelser er en del af os, men følelser er ikke hele dig. Så det kan være, at der er en del af dig, der føler dig ensom nogle gange, og andre gange, der gør du ikke. Så det her med, at følelser også kommer og går, det kan også være en vigtig erkendelse og indsigt, fordi nogle gange kan vi registrere, at en følelse kommer, og måske mærker du den her, måske i Netto, oplevelsen af at blive voldsomt irriteret, og 10 minutter efter, så er følelsen forsvundet igen. Men nogle gange skal vi være opmærksom på de samme følelser, der kommer igen og igen, som på en eller anden måde kaprer os. Arbejde lidt med, hvad følelsen kommer for at fortælle dig. For følelser har, som sagt, et budskab. Problemet er, at når vi ikke går ind og arbejder med at være i kontakt med alle de her følelser og giver os selv lov til at føle, hvad vi nu engang føler, så er det, at vi kan komme til at misbruge mad og komme til at spise for meget på de følelser i håbet om, at vi får det bedre. Og vi får det jo også bedre for en kort lille stund. Måske får du det bedre, når du er i gang med at lede efter det mad, du skal spise, overspise. Eller du måske er på vej ned til Brugsen eller Netto for at købe det, du skal overspise. Måske overspiser du bare det, der er i den der jagt ude i køleskabet eller i køkkenet efter at finde noget, du kan spise. Andre fortæller, at de får en pause undervejs, de spiser. Det er lidt ligesom om, at de slet ikke mærker noget, mens de spiser, at de går i en form for en trance, eller det bliver et sted, hvor de bare bliver neutrale. Fælles for mange jeg møder er den her dårlige samvittighed og skyld og skam, der kommer efterfølgende eller undervejs. Og så spiser vi lige lidt mere på de følelser, fordi det må vi jo ikke føle. Nu har vi måske igen gjort noget, der er forkert. Vi burde ikke gøre det her. Vi burde tage os sammen. Vi burde kunne være med os selv i følelserne. Altså alle de her normer og idéer, vi stiller op for os selv som mennesker omkring, hvornår vi er rigtige og forkerte. Alt det kan vi komme til at spise på, eller omvendt sulte os selv på. Fordi om vi overspiser eller underspiser, kan det være en måde at undertrykke nogle følelser i os selv på. Så et spørgsmål, du kan stille dig selv, det er, når du fanger dig selv i de her situationer. Hvad er det i virkeligheden, jeg har brug for? Hvad er det, jeg længes efter? Måske længes du efter en kontakt til dig selv, eller at du længes måske efter at give dig selv lov til at være med sådan, som du har det. Og nogle gange skal vi bryde tilstanden. Gå en tur, tage til svømning, gå i bad, støvsuge, lige tage opvasken, eller gøre noget andet, som simpelthen bryder den her tilstand. Og det kan nogle gange hjælpe. Men det er jo ikke sådan, at du skal flygte fra følelserne, men nogle gange kan det være meget effektivt at bryde tilstanden. Okay, jeg registrerer, jeg lige nu føler mig ensom. Lad mig gå en tur med min ensomhed. Lad mig gå en tur med min vrede. Det kan også være, at du kan skrive dine følelser ned, altså give det noget afløb. For det er faktisk sådan, at vi skal, i stedet for at fylde noget ind, så skal vi fylde noget ud. Altså vi skal give slip på noget. Og det kan vi gøre via forskellige måder. Altså at skrive, danse, høre musik, gå tur. Andre gange, ja. Trods bedste intentioner, de bedste intentioner, så kan det være, at du fanger dig selv i, at du sidder og fylder i hovedet med alt muligt. Til trods for, at du godt ved, at det her kun er en lappeløsning. Tilgiv dig selv. Øv dig i medfølelse over for dig selv. Og sig måske til dig selv næste gang, jeg prøver igen i morgen. Måske, hvis den følelse kommer i morgen, så prøver jeg at gå tur med den i stedet for. Ligesom vi går tur med vores hunde, så kan vi gå tur med vores følelser. Jeg håber, at du igennem videoserien her har fået små puslebrikker, små inspirationer, indsigter, måske nogle erkendelser, der er landet, for at forstå, at vores forhold til mad er jo vitterligt ofte at forstå os selv på et lidt dybere plan og se tingene i lidt større perspektiv med lidt flere nuancer. Jeg ønsker for dig alt det bedste.
Og du kan jo følge med her på nyhedsbrevet, hvor jeg jo sender ud en masse Christinas breve, inspirationsbreve, her fra min virksomhed, fra mit privatliv, og hvad jeg ellers render rundt og laver, til inspiration til, at du forhåbentlig med tiden kan komme til at acceptere dig selv lidt mere. Gerne meget mere. Tusind, tusind tak, fordi du har fulgt med her i videoserien. Tak for dig. Hej.